Jeg hedder Mads. Det er et meget normalt navn, der hvor jeg kommer fra. Jeg er efter meterskalaen 1,76 plus minus et par millimeter måske. Jeg er et menneske. Jeg er her, fordi jeg bor her. Og det er sgu så let at være her. Før var det meningen, at vi gå i seng. Det at være menneske, det handler om aldrig spørge sig selv, hvad det vil sige at være menneske. Det handler om så vidt muligt at undgå det spørgsmål. En dyr er privilegeret. Det skal aldrig tænke over. Det er næsten gå ud fra, hvad det vil sige at være dyr. Men vi er jo også dyr. Det skulle være en planet. Det ville nok være den med det fedeste navn. Og hvad har vi? Vi har, der er Mars, der er Jupiter, der er Saturn, der er Venus, der er... jeg vil være Venus. Der er der noget ved rummet, der fascinerer mig. Ideen om uendelighed, men det fascinerer mig på en sådan en hyggelig måde. Uendelighed er enormt rammende. Jeg har mange yndlingsfarver. Det kan godt komme til at tage nogle dage, hvis jeg skal nævne dem alle sammen, tror jeg. Når jeg går ned og handler, så kommer jeg først ind i grøntafdelingen. Sådan har de jo indrettet. Hvis jeg froser, så køber jeg lige knold broccoli. Når jeg kommer ned i kiosken, og jeg har penge, det er jo en helt anden sag. Købmand. Der skal jeg jo... Der er det så typisk en pakke tobak, 6 øl, måske en rød sodavand, eller ja, det er sådan rundt regnet det. Nogle gange spørger de mig om jeg vil have lotto. Det skal jeg så ikke.
Jeg vil oprigtigt talt synes, det var rigtig pinligt, hvis jeg en dag glemte at tage bukser på, eller jeg kom til at slå en eller anden ihjel, eller sådan. Vi sagde, det var pinligt. Så tosset. Jeg abonnerer ikke på nogen avis. Jeg kan godt tænke mig at gøre det. Jeg kan godt lide ideen om at have en fast avis, der fortæller en om tingene på en særlig måde hver dag. Men det rækker budgettet ikke til. Jeg er skruen på væggen. I den forstand, at jeg også nogle gange bliver ned fra væggen. For så at vende tilbage til væggen. Jeg kunne ikke tænke mig at være usynlig. Jeg synes, jeg er usynlig nok i forvejen.